Kosovo Musa, du har lige vundet i en meget, meget tæt 100 meter finale. Du slår den danske mester på 60 meter, Festus Sasante, vinder i 10.68. Ja. Det er vel en tilfredsstillende sæsonåbning? Det er det, helt klart. Jeg havde virkelig arbejdet for det i den her sæson. Og jeg har gjort en del for at tabe mig det ene og det andet. Og så er det jo fedt, at den så går hjem på det. Og forholdene er gode dag, og du løber 10.68. Det er 2/10 fra din personrekord. Ja, det er tilfredsstillende. Det er det. Det er helt klart en god sæsonåbning, og den bedste, jeg har haft. Bedste sæsonåbning. Hvis vi skal se frem mod sæsonen, der er noget, der hedder EM. Mm. Kravet er 10.35. Ja. Er det muligt at klare kravet, tror du? Det er helt klart muligt, og det er også en af de ting, jeg går efter. Det er helt klart på 100 og så på 200. Tak skal du have.